Nu kommer vi aldrig hjem til vores værksted. Tag det nu roligt, Luigi. Det kunne være værre. Vi sidder i et fangehul og skal snart henrettes. Hvordan kan noget der være i det? Jo, for det første kunne loftet sænke sig, så vi bliver fladet som pizzaer. Det sagde du for tidligt, Mario. Loftet er begyndt at sænke sig. Eller rummet kunne blive fyldt med vand, som vi alle sammen lider druknedøden. Hvordan kommer vi ud herfra? Hey, jeg kan også finde på andre ting, der kunne være værre. Mario, lad være. Du skal ikke sige et ord mere. Dengang ser det ud til, at det er ude med os. Jeg ville ønske, at Merlin var her. Ja, der er aldrig nogen troldmænd, der må der brug for dem. Merlin, hvor er du været? Undskyld, men jeg skulle købe nye batterier til min tryllestav. I skulle have set, hvor mange der stod i kø ved kassen. Det er lige mig nu. Tag hellere og hjælp os ud herfra, før vi bliver til most macaroni.